tusinde smådyr. Elstyr og pelsdyr, og så er der tårdyr. Men min øjesten, det var Rudolf, som var en rigtig lugdugte. Kender du den navn, Rudolf? Rudolf er den røde tud. Han var en gammel grønstyr, som så højst med værdigt ud. Alle de andre rensdyr lå så Rudolf, han blev flov over sin røde næse. Det var ikke spor af sjov. Men en tåget julenat, julenissen skreg: jeg kan ikke finde vej, Rudolf kommer lys på mig. Og I kan tro, at Rudolfs næse lyste som et fyr. Skål for de røde næser. Dejlig juleeventyr. Dejlig juleeventyr. Yeah.